synes, det er en rigtig, altså, jeg synes, det er rigtig sent. Jeg synes, der er enormt mange ting i det der, som handler om at sige, innovation er godt, og vi skal også som store virksomheder være i stand til at lave innovation. Men samtidig så er det måske en erkendelse at sige, vi er store, fordi vi er dygtige til at have standarder. Så derfor er det smart at på en eller anden måde koble innovationen eksternt, og så få den læring ind i organisationen, når den er værdifuld, i stedet for at lade folk brænde ind i organisationen, fordi de skal nå alting inden for et kvarter. Samtidig skal der jo være en villighed til ligesom, at den der eksterne innovation, og det gør det måske nemmere, det kan jeg ikke helt regne ud, men det der med villigheden til at slå ting ihjel, det er jo udenfor, så hvis det ikke virker, altså, det kan godt være, det er en fordel. Altså, udover, jeg tror, det er en god idé, så kan det godt være, at det er simpelthen automatisk en fordel, fordi så siger jeg, vi var på den her voyage eller venture, og den døde, og det er jo sådan, gør det, og så kan man jo prøve igen. Jamen, jeg tror i virkeligheden, at der er tre elementer på det. Det ene er at sige, anerkend, at der skal innoveres. Eller også vælge, at der ikke skal, men altså være skarp på det. Sæt nogle midler af, som du er villig til at brænde rigtigt. Altså, hvor du ligesom afskriver med det samme. Så det er sket, og det vi får ud af det er godt. Og så tur være uenig, altså have nogle mennesker, du er enig med, grundlæggende, eller som er uenig med dig i forhold til, hvilken retning vi skal gå. Og så lad dem løbe et stykke af vejen, før du stopper dem, hvis det er, du faktisk ønsker at stoppe dem, når de har løbet lidt. Men altså, en eller anden form for frihedsleverance. Og det kan man formodentlig gøre strukturelt ved at skabe strukturer ved siden af sin normale driftsorganisation. Og jeg tror, man bliver nødt til at gøre det på den måde, fordi det er vanskeligt at arbejde i et kvartalsrapporteringsmiljø, samtidig med, at du forsøger at innovere noget, der er 3-6 år. Fordi balancen bliver hele tiden, at folk vil fokusere på at løse det næste problem. Altså, hvis du måler dem på det, så er det det, du får. Og det er godt for en driftsorganisation. Det er svært at innovere i et rum, hvor du skal være, have ideen, bygget projektet, være på markedet inden for de næste 3 måneder. Det er næste måned. Jeg synes, der er 3 slags virksomheder i den sammenhæng. Jeg tror, der er altså, de mindre virksomheder, som bliver nødt til at gøre det hele tiden. Bare for at overleve. Jeg har selv været direktør for sådan en. Hvor det ligesom er en del af genetikken. Hvis man ikke udvikler sig, dør man. Så er der vel to store slags virksomheder. Der er dem, der forsøger at gøre det indeni. Altså innovation indeni, og det synes jeg ser svært ud. Og så er der nogle enkelte, der forsøger ligesom at skubbe innovation ud sådan, og klistre det på siden, og det tror jeg er en rigtig model. Jeg tror, at ideen om at lave hastighed og lave eksekvering harmonerer enormt godt med små virksomheder. Og jeg tror, at standardisering og processer handler enormt godt med for store virksomheder. Og jeg tror ikke, den ene kan leve den anden, men jeg tror, hvis man ikke har begge dele, så bliver det svært. Men man kan nok ikke have innovation inde i virksomheden, hvis det skal virke. Altså de store af dem. Så derfor bliver man nødt til på en måde at lave en eller anden kobling af de to modeller. Og jeg synes, at det KMD har talt om i dag, ser super fornuftigt ud.